Hej, du skal snart afsted på introduktionskursus. Derfor har jeg lavet den her lille video og en seddel til jer. Man starter med at logge på det, der hedder brobygning.uno.dk. Man logger på som ung og bruger sit Unilogin. Dernæst så går man ind på klik for at se tilmeldinger. Blå. Og derefter kommer de hold, der er blevet bekræftet. Og der kan man på det her eksempel se, at man har fået STX i 2 dage og HHX i de 2 andre dage. Det er ret vigtigt, at man læser sedlen grundigt. Der står, hvad tid man skal møde, hvornår man er fri, hvor man skal mødes henne den første dag, og nogle forskellige andre informationer, som er vigtige. Dernæst står der også en kontaktperson, og det er til, hvis for eksempel man bliver syg og ikke dukker op til introduktionskurset, så er det vigtigt, at man ringer til den her kontaktperson og siger, at man ikke kommer, så de ikke står og venter på en. Derudover så vil jeg sige til jer, at det er vigtigt, at I gemmer jeres billetter eller printer ud fra nettet, hvor mange udgifter I har brugt på transport, fordi så refunderer skolen transporten. Men de skal ligesom have nogle bilag for at kunne gøre det. Dernæst ønsker jeg selvfølgelig jer nogle rigtig gode dage på de forskellige ungdomsuddannelser, og håber, I får nogle rigtig lærerige dage. Det var alt for mig den her gang. Vi ses.